med barokken bliver det lige pludselig interessant at male det uhåndgribelige. Man vil gerne male en atmosfære, der binder forgrund til baggrund. Man vil gerne male den flimrende effekt, skyernes flugt på himlen har på landskabet, og man vil gerne male vinden i træerne. Det gør Koning, Philips de Koning, på den måde, at han maler helt specielt. Han maler meget råt, næsten impressionistisk. Vi kan se de grove penselstrøg her, og vi kan se, hvordan den brune grundering skinner igennem i landskabet. Og heroppe i himlen har han lavet en helt anden grundering, en grå, som giver himlen en kølig, stålagtig glans. Koning bruger også diagonalen som et værktøj. Diagonalen starter nærmest med hans signatur, går videre i julesporene, der forplanter sig ind i dybden i landskabet, som går over i flodens bukninger. Diagonalen ses også i den her skygge, der deler landskabet på tværs i to.